Hold nu der! Zoom for helvede, mand! Ja, skub med Hiv for satan! Godt, Roger! Ja, det går. Der var der ham. Ja, det er jo sjovt. Nå, hvordan afgør det det? Hovedstregen. Det er svært at få øje på, for den ligger faktisk godt. Ligger den? Var det ikke hernede omkring? Se, der står deroppe. Ja, jeg må se det. Så er det kun kendt. Vent da.